I den sidste video, der snakkede vi lidt om, hvad energi var for noget. Vi snakkede lidt om energiomdannelse, og vi snakkede lidt om de forskellige energiformer. Der var stråleenergi og termisk energi og så videre. I den her video skal vi snakke om energikæder, og det er altså, hvordan vi kommer fra en energiform til en anden energiform. Og den her omformning fra en energiform til en anden er det, vi kalder energikæder. Og hvis vi prøver at se på billedet her, så har vi solen her. Inde i solen, der sker faktisk noget kerneenergi. Og den udsender så noget strålingsenergi til vores træer. Der sker en fotosyntese og en kemisk energi, og træet vokser og bliver stort. Det her træ kan vi så fælde og lave et bål eller putte det i vores brændeovn. Og på den måde, der får vi så en varmeenergi, altså en termisk energi. Det kunne også være eksemplet, vi nævnte før, med at jeg holder en bold her med 3 fingre. Her der har vi gulvet. Der er altså en potentiel energi i bolden nu. Når jeg slipper den, så får den en bevægelsesenergi. Og når den rammer gulvet, ryger den op, og der er stadig bevægelsesenergi. Og til sidst, når den ligger stille, så vil bolden lave noget termisk energi, altså udbrede noget varme ned i gulvet. Og det er en energikæde. En anden energikæde kunne se sådan her ud. Vi har altså noget bevægelsesenergi her fra vinden, der blæser over på vindmøllen. Og møllevingerne begynder så at dreje rundt. Og når de drejer rundt, så laver de en bevægelsesenergi inde i generatoren, der får tandhjulene til at dreje rundt. Og de laver så en elektrisk energi, der kommer ud til forbrugeren, til pæren, som så laver en strålingsenergi. Og den kan lave selvfølgelig også noget varmeenergi, sådan en pære. Og for hver eneste energiomdannelse, der sker, altså her sker der en energiomdannelse, her og her, så opstår der varme. Der sker altså ikke en fuldstændig ren omdannelse fra bevægelsesenergi til elektrisk energi. Der dannes også varme. Og den her varme, det er indre energi. Og den opfatter vi ofte som spild. Så det kunne være, at vinden her, siger vi, den genererer 1000 joules over til møllerne, til vindmøllerne. Når de drejer rundt, så ryger der noget varme ud, altså noget spild. Og så bliver energien halveret, og så bliver den til 500 joules. Inde i generatoren er der igen noget varme, der ryger ud, altså noget spild. Og så bliver de til 250 joules. Og til sidst er det måske halveret, så den elektriske energi kun er 125. Og det er jo ret tydeligt på sådan en gammel glødepære, hvor varm den bliver. Altså hvor meget af energien, der bliver til varme. Så ved energiomdannelse af en energiform til en anden, der skabes altid varme, og det vil vi opfatte som tab ofte. Lad os prøve at kigge på en pære, der lyser ved hjælp af et batteri, og så se på den energiomdannelse, der sker. Jeg har her sådan et simuleringsprogram, hvor jeg starter med at putte et batteri ind. Og på det batteri, der sætter jeg en ledning. Så har jeg en pære. Og så binder jeg en ledning til pæren og ned til den anden ledning. Og en ledning hernede fra og hernede. Nu kan vi se, at inde i batteriet, der sker altså en kemisk proces. Og den laves om til
elektrisk energi, der vandrer herinde i ledningerne, og når den kommer op i pæren, så laves den om til en stråleenergi og en varmeenergi, og så vandrer den ned igen. Og der er altså forbindelse herimellem. Hvis jeg satte energien op, altså ligesom det var et større batteri, så vil vi se, så lyser pæren mere. Så her der sker altså en energiomdannelse fra en kemisk til en elektrisk energi, til en strålingsenergi og noget varmeenergi. Så det er altså en energi omformning. Så det man skal huske, det er, at hvis vi snakker energibevarelse, det er, at den samlede energi er konstant. Det er en naturlov. Så det vil sige, i eksemplet med pæren, der mister vi altså ikke noget energi. Energien bliver bare lavet om fra en form til en anden form. Og det er selvfølgelig lettere at få strøm ud af batteriet og rundt som elektrisk i ledningerne, lave til strålingsbatteri eller lave til strålinger op i pæren, end det er at gribe de her stråler og lave det om til energi i batteriet. Men det er rent faktisk det, der sker. Energibevarelse betyder altså, at der finder en energiomdannelse sted. For eksempel så kan vi have et oliefyr, og på det oliefyr, der fylder vi en masse olie. Det her olie, det løber ud i rørene og ind i radiatoren og bliver omdannet til varme. Men den samlede energi er konstant. Selvom der bliver mindre og mindre olie, så vil den samlede energi være konstant, for det kommer ud som varme i radiatoren. Så når man siger, at der er energikrise, så kan man sige, så passer det ikke helt, fordi når den samlede energi altid er konstant, kan der jo ikke være en energikrise på den måde. Men det kan være, at meget af energien er energi, som vi ikke kan bruge til noget, eller har svært ved at bruge. Og det var det for i den her video. I næste video skal vi se lidt på pris, og på effekt, og på energiforbruget i Danmark.